rekonstruktion af trykteknik. Men der findes fantastisk lidt redskaber. Så den eneste måde, man kan sandsynliggøre nogle af de redskaber på, det er ved at kigge på, hvordan materialet kommer til at se ud, når du anvender det. Ja, og der kan man så få et materiale ved at bruge den der. Som ligner fantastisk meget det forhistoriske i nogle perioder. Okay. Så nu trykker jeg her, ikke? Lidt med maven, og så begynder jeg, at nu begynder den så at bøje den her, og så trykker jeg så den vej her ud af. Ja, så det er ikke en telefon. Sådan. Ja. Når jeg starter på at trykke her, så skal jeg kunne bygge et tryk op. Og så skal jeg så bygge. Det er ikke så godt med den stol her. Ja, kom der. Den er meget bred. Mm. Faktisk for bred. Okay. Bedre. Så nu trykker jeg ned med maven, så skal jeg så ikke snakke for meget. Ja. Det var sandt. Kompakter längden på tryckstocken på långmage, stor mage man har. Där kom den. Den sitter på sig med. Låt den sitta där lite. Vänta. Ja, flott. Flott. Ja, det var riktigt lång, smal. Det virker sgu. Det virker sgu. Det er intimistisk.